det her år, det er jo en rigtig udvikling. Nøgletalstjek i DMS hjælper driftsleder Christian Vestergaard i hans daglige arbejde med at holde fokus på bedriftens mål. Det synes jeg egentlig, der er kommet ret godt styr på. Jeg bruger nøgletalstjek, fordi det giver mig et godt overblik over, hvad der foregår ude i stallen. Jeg kan selvfølgelig godt gå ud og se på køerne, om de har det godt og sådan, men det, at der lige er sat nogle tal på, og der er en udvikling, jeg kan følge, det gør, at jeg føler, at jeg har lidt bedre overblik. Jeg skulle gerne kunne samle de sidste kroner op på den måde her, ved at have fokus på de små detaljer hele tiden. Det, jeg ser på, det er jo dels det, som er en del af vores mål lige nu, nemlig yver-sundheden, de nøgletal, der forholder sig til det, men også reproduktion og sygdomme i øvrigt. Det betyder jo, at vi hele tiden har fokus på, om der er nogle områder, hvor vi kan stramme op. Om der er noget, der er ved at begynde at sejle lidt, vi lige skal tage fat i. Det betyder, at der altid er skarp styring på det hele. Det er afgørende, at medarbejderne forstår forbindelsen mellem deres daglige indsats og bakkegårdens produktionsmål. Her er nøgletallene til stor hjælp. Lige for tiden der fokuserer vi på yversundhed, og det kan være svært at tage det med på dagligmøden der på en måde, så det ikke giver mening, hvis ikke vi ligesom har nogle tal at gå ud fra. 1,6, det er jo her. Det er nøgletallene, de er med på dagligmøderne. Det gør, at vi kan bedre have nogle overordnede mål med os. Jeg synes ikke, jeg finder andre steder, hvor jeg kan finde de samme tal der. Nøgletallene virker inspirerende i samarbejdet på bakkegården. Den er ude i den side her. Derfor bruger Christian Vestergaard tallene aktivt på tavlemøderne. De giver medarbejderne et godt indblik i, hvad det egentlig er, jeg snakker om. Jeg kan sagtens stå og fyre en masse ting af, men det, at de lige kan se de samme grafer der, som jeg også kan se, det gør dem ekstra motiveret for at følge med i indsatsen. De kan også godt lide at blive taget med på rådet der. På Sækis er der stor fokus på, at DMS implementeres på en måde, så bedrifterne ligesom på bakkegården opnår den optimale værdi af værktøjet. Ideen med, at vi fra Sækis har udviklet DMS dyreregistrering og alle de nøgletal, vi har proppet i det, det er, at de skal jo sættes i spil og bruges ude på bedrifterne, blandt alle dem, der kommer på bedrifterne. Og medarbejderne er her vigtige, at de kender produktionsresultaterne, og de kan følge med her og se, at de forandringer, som de er med til at skabe på bedriften, også skaber ændringer i produktionsresultaterne. Og her er KMP og nøgletalstjek rigtig vigtige elementer.